Hej og velkommen til FitNu. Mit navn er Mikkel. Jeg skal være din personlige træner de næste 90 dage. Nu er tommelfingrene helt op, og hun får albuerne over skuldrene. Det er det, vi gerne vil. Hele vejen op og hele vejen ned. Hun har faktisk lidt bøffer. Vi har 5 sekunder endnu. Kom. Det er nu, vi bliver fit nu! Med FitNu kan du træne hjemme i stuen. Alle øvelser er lavet, så du ikke behøver ret meget plads. Heller ikke, når du bruger træningselastikken. Du kan træne lige, hvor du vil, bare du har en netforbindelse. FitNu virker nemlig på alle platforme. Smart TV, iPad, telefon. Du bestemmer selv, hvor og hvornår du vil træne. Kom. Husk nu hjemme. Vær med os her. Ja. Kom med her. Træn med os. Kom. Træningen er lavet, så den dækker hele kroppen. Det er både kondition, styrke og smidighed. Og på skærmen kan du hele tiden se, hvor lang tid der er tilbage af træningen, hvad for en øvelse du er i gang med, og hvor lang tid den varer. Og to. En. Og en pause. Kort pause. FitNu henvender sig bredt. Både til dig, der ikke er vant til at træne, og som måske ikke har det helt store kendskab til træning, men også til dig, der allerede er i god form. FitNu har testet over 50 personer med vidt forskellige udgangspunkt. Alle har opnået markante resultater i form af vægttab, sænket blodtryk og øget livskvalitet. Altså, det er fantastisk, at man er gået 2 buksestørrelser ned og alt muligt. Det er jo vildt, at man kan nå så meget på 3 måneder. Og så synes jeg bare, at det, at man passer på sig selv og laver træningen, det giver mig bare. Det er bare det, der giver mig overskud oven i hovedet, og jeg bliver bare glad af det. Kom nu, bokser. Kom nu. Kom nu. Vi foretager registreringer før, under og efter forløbet. Vi evaluerer. Jeg garanterer for redeligheden. Jeg har jo tusinder af forespørgsler på min mail og på mine fansider med kost og med træning, og jeg kan hjælpe mig, om jeg ikke vil skrive en bog, og om jeg ikke vil gøre alt muligt. Så derfor så går jeg med det her, faktisk for ligesom at lave træningsøvelser rigtigt, få kosten ind over, så alle folk har en chance for at være med til billige penge. FitNu er en boks, der indeholder 3 trænings-DVD'er med 90 dages træning, en træningselastik, en lækker kost- og ernæringsbog, et målebånd, samt 3 måneders medlemskab af FitNus online-univers. Der er ikke noget svært i det her. Der er kun gode resultater. Louise og jeg skal nok hjælpe dig med at komme i bedre form. Jeg synes, det er stinkende god træning. Super. Godt. I'm done.